Tine! Er du ikke lidt for gammel til det der? Du er for gammel, Tine. Jeg er ikke for gammel til noget. Nej, det er man ikke. Der mødte vi lige Tine, det er altså vores gamle folkeskolelærer, som også spiller det. Ej, hold kæft, hvor er det vanvittigt. Velkommen til, drenge og piger. Min navn er IQ Miller, det ved I godt. Og i dag skal vi ud og fange Pokémon. Og I tænker sikkert, what the hell, skal vi ud og fange Pokémon? Og ja, det kan man faktisk. Dengang jeg var ung, der skulle vi stå ude i haven og forestille os, at der var Pokémon og stå og diskutere om, hvem der vandt eller ej. Men med den her app, Pokémon Go! Hele verden er lavet om til en Pokémon-map. I går der startede vi spillet, men det regnede, og serverne var dårlige, og det var umuligt at komme til at spille. Så inden vi tager ud på det store eventyr i dag, hvor vi skal ud og finde nogle af de store centre i de store byer, ud og finde en masse fede Pokémoner, så skal vi lige se, hvad vi lavede i går. Vi har fundet ud af, at Karup er fyldt med waypoints. Herhen, det er Karup kartoffelmælsfabrik, men Pokéstoppet er for langt væk. Og hvad har vi ellers at tænke? Der er noget herhen også. Karup Kirke. Det er fucking sjovt, mand. Og så, ja, hvor ligger Pokémon Gym henne? Hvad fanden er det? Hvor ligger det henne? Det kan man ikke rigtig se, men man kan ikke... Hey, der er sgu da en, der har den. What the fuck, der er en eller anden i Karup, der spiller det her spil. Vi kan ikke se, hvem det er, før vi kommer level 5. Fuck, vi skal level 5. Og bagefter har vi kortet til Schweiz, hvor vi har hørt, at Mewtwo er blevet spottet faktisk. Så der kommer vi ned og ender vores mission. Pokémon! Kom så! Jamen prøv at køre derhen. Fuck, det synes det blower min mind, hvor gennemført det her spil er, og at der rent faktisk er en også allerede i lille Karup, der har overtaget gymmet her. Jeg tror nok lige, han skal vi sige, han er bare en lille Paris Seeking. Combat Points 231. Den kommer til at rulle hans Paris. Hey, vi skal hen til kirken og have det her waypoint. Du er der sgu nu. Nej, det er stadig too far away. Er det? Ja. Vi er nødt til at gå ud, tror jeg. Det skulle regne, bro. Fuck, det regner. Folk kan ikke se, hvad der sker. Problemet er, at når man skal slås imod Pokémon og sådan noget i den digitale verden, så er der altså også noget, som rigtig Pokémon-trænere skal leve med. Det er altså, der er også signalet ind til Pokémon-verdenen. Den er altså også rimelig tough. Så når signalet hopper, og det her det er Pokémon, fordi der er server totalt overbelastet, så var der ikke noget, så kunne jeg ikke, så lige dengang jeg kom derop, så gik spillet ud. Så jeg nåede aldrig at se, hvad der var. Det er ikke nemt at være Pokémon-træner i det 2016. århundrede. Men vi må vende tilbage, når vi har fået noget internet. Yes, så det simpelthen ud i går igennem regn og slud. Pokémon-træneren skal ud. I dag, der er det jo super godt vejr, og det regner ikke, og derfor så skal vi afsted. Vi får brug for en bil, og jeg kan se, der holder en lige herhen. Pokémon. Jeg så nogle børn tidligere i dag, eller nogen på min alder faktisk, gå rundt lige herover, og jeg kunne se, de gik og ledte efter Pokémoner, så der er altså nogen i Karup. Men lad os tage ned til kirken først, og overtage det første gym. Nu holder vi nede ved Karup Kirke, og her har de simpelthen det her Pokéstop. Og nu skal vi altså, fordi jeg er level 5, så kan jeg gå ind og battle nu. Det er en gym level 3, okay, de har alligevel trænet lidt op. Det er den her sten her faktisk lige der. Det er den der gym. Det er den der sten der er et gym. Karup, sten ved Karup Kirke. Så lad os battle ham. Og så skal vi se, hvad Pokémon vi skal bruge. Jeg har mine bedste Pokémoner her i feltet. Det er en Kanye West, har jeg kaldt min Seaking. Og Raticate og Gastly og noget her, vi skal tage i gang. Lad os prøve at se, hvad der sker. Sådan der, og se, så skyder vi. Og vi skyder. Og så kan man dodge ved at gå til siden. Men det er lidt svært at se, hvornår han lige præcis skyder. Wow. Men okay, min skader meget hårdere end hans, fordi hans er level 78, og min er level 230. Så KVC. Første victory nede. Victory. Okay, så har han så en Paris også, der kommer ud nu. Hans nummer 2. Og den skal vi battle lige her om lidt. Den hedder Darkstar. Nej, det er ham, der hedder Darkstar. Det er en andet fra hans hold. Det er fordi, når man er på hold sammen, det må være de to, jeg så. Når man er på hold sammen, så kan hver person forholde sig til den Pokémon herinde. Men jeg kommer simpelthen både nakker Darkstar og KVC. I am super effective. Kom så, mand! Shoot it! Hvorfor fanden dør den ikke? Okay, jeg tror lige, vi har en lille smule lag her. Det ser ud som om, den ikke helt... Den der Paris burde være død nu. Jeg vil se, nu skal jeg klikke noget der. Ja, sådan der. Oh, you win! Deres center har nu mistet 2.900 af det her gym prestige. Når den kommer ned på 0, så ejer jeg gymmen. Lige nu er det stadigvæk rød hold, der ejer den. Der er 3 hold, jeg er blå, og de har valgt rød. Så derfor så tror jeg, vi skal ind og slås imod den igen. Det skal vi også, for at se, om vi kan slå ham ihjel. Og nu er det så åbenbart Raticate, der kommer frem. Godt nok, Darkstar. I'm going to whoop your mother freaking ass. Ja, yeah, Raticate. Brug din... Den bruger et eller andet super Nova. Den har sådan nogle angreb heroppe. Nej, så lader den op heroppe. Okay, den er allerede død. Oh, you win! Skal vi se her? Yes, se her. Nu kan I se, nu den grå gymcenter her. Det betyder, at der ikke er nogen, der har den. Og det betyder, at når IQ Millepop, han nu går ind nu og trykker... så kan jeg sætte en Pokémon, han ser ud til. Den sygeste. Jeg tager i hvert fald en Gastly level 100. Nu kan I se det her gym her. Det er simpelthen blåt. Og det bliver altså ejet af mig nu. IQ Millepop! Nu er det min Gastly, der står her og passer på det her gymcenter, indtil jeg kommer tilbage. Eller indtil den dør. Og vi kan se lige herhen, for I lige kan se... Ej, er det en Meowth? Ej, der er en Meowth! Der er en Meowth ude i græsset. Derude.
Og så kaster man altså Pokéballs på Meowth, og så gælder det om at ramme det rigtige sted. Og så ser man, om vi fanger den. Nu vil jeg have fanget en Meowth, og den vil så være blevet ligesom sendt til mit Pokémon Center. For at udvikle og for at... nu kommer der også en bil bagved. Jeg vil til lige at køre. Det er ikke nemt med det her Pokétræner her. Jeg kunne godt forestille sig, hvis man var en kid, så skal de virkelig til at gå meget. Men det motiverer jo også folk til at komme ud og gå, der måske ikke normalt vil gå ud. Men Morten, skal vi ikke sige, at vi prøver at køre til en lidt større by? Jo, og så, hvis der sker noget på vejen, så skal vi nok lige sige til. Vi har spottet 4 drenge fra Team Rød her, altså det er modstandernes hold. Og dem skal vi vist lige hen og sige til dem, at de ikke skal... Han går også rundt med sin Pokémon-app. Nå, hva'? Der er nok en, der er Team Rød her, hva'? Dog ikke. Er du ikke det? Nej, jeg er slet ikke høj nok endnu. Hvad? Men går du ikke sammen med dem der? Jo. Der er 2 af dem, der er rød. Jeg skal lige hen og snakke med dem. Kør. Hey! Er det jer, der vil med at tage mit Pokémon Center? Hvor, drenge? Er det jer, der tager mit Pokémon Center? Ja. For satan, drenge! Jeg kommer efter jer! Kom bare. Ja, jeg har det nu, skal jeg lige til at sige. Men der sidder også en anden dernede i biler ved at tage det. Jeg ved ikke, om det er en, I kender. Nej. Hvad vil I, Frederiks? Hvad vil I? Jeg ejer både Karup og Frederiks, og nu kommer vi til Viborg! Viborg, here we go! Okay, vi parkerer lige bilen. Vi har fundet en Pharaoh, den udviklede Sparrow, og den skal vi altså simpelthen have. Som I kan se, så er der altså en Pharaoh her, og den har jeg ikke i mit Pokédex, og vi har ikke fanget den. Derfor så skal vi simpelthen lige se, om vi kan finde den her Pharaoh. Så skal vi ud og gå, Morten? I guess we have to. Vi skal ikke gå. En Pokémon-træner går aldrig. Så med go-kart! Vi skal ud og finde Pharaoh. Det gælder om at være mobiliseret, så man kan komme hurtigt rundt. Lige nu, der har vi også et æg. De her æg, man kan få ved de her poster, dem kan man klikke og få en sjælden Pokémon. Jeg har en 10 km, så det er den sjældneste af dem. Og der har vi altså kun gået 1,4 km for at klikke det her æg. Og det er fordi i bilen, der tæller den selvfølgelig ikke, fordi det vil være snyd. Men på en crazy kart, så længe det er under 20 cm, eller under, så længe man kører under 20 km i timen, så kan vi altså klikke det her æg. Så jeg skal bare tonse rundt på den her, så klikker jeg faktisk mit æg. Samtidig med, at vi kan finde en Pharaoh. Så er der Pokejagt! Hey, der er et wheel herovre! Pharaoh, det er altså, den kommer ikke tættere på. Det kan godt være, vi skal ind i en af de der butikker der. Pharaoh på den anden, mand. Det eneste, vi har fundet, er en ratata. Der er en ratata i jysk. Men der er stadigvæk ikke nogen Pharaoh. Hey, der er sådan en Zubat. Så bliver vi nødt til at kæmpe. Hvad kan jeg lide det, hvis ikke? Er det sygt? Ramme den. Jeg kommer til at ramme den mindste. Den skal lige federe i stedet for. Nej, jeg har en Pokéballs. For at købe ting, så kan man gå ind i shoppen. Og så kan man bruge sine rigtige penge på at købe de her coins. Og så kan man købe Pokéballs og ting, man nu mangler. Og jeg købte nogle i går, jeg kunne ikke lade være. Så nu køber vi lige 100 Pokéballs. Nice. Vi leder bare efter Pokémon. Super. Jysk havde altså ikke noget problem med, at vi leder efter Pokémoner derinde. Og de har en Pharaoh derinde et sted. Men vi kunne ikke finde den, desværre. Jo, hun samler også på Pokémon. Sådan der. Hyggelig at møde dig. Hvad hedder du? Johanne. Hyggelig at møde dig, Johanne. Vi ses lige pludselig. Morten, du har taget min kart. Nu kører jeg. Som I kan se, så Pharaoh kom frem. Den er her ved Bilka. Den er lige herude foran nu, lige herude foran.
Og hvad det hedder, den er lidt svær. Den er level 158. 123, det er mig, der er dårligt til tal. Se, nice, godt shot. Så vi kan få den. Nu kan vi se, den havde en orange ring, så den er en af de svære at få. Vi fik den! Vi fik fandme Pharaoh. Pharaoh totalt 610x. 3 Sparrow kan I se. Pharaoh registreret til Pokédex. Pharaoh. Hvad skal vi kalde den, Morten? Mønsterelev. Ligesom Morten Mønster. Nej, nu skrev jeg det forkert, mand. Mønsterelev. Sådan, velkommen til klubben. Mønsterelev. Gymcenteret i Viborg, som ligger herhenne. Det er hen med Madame Blå, en kæmpe stor blå kande. Så vi skal have en gymbattle mod en af de store byer nu. Lad os se, om vi kan klare den. Hey, Big Mac Burger. Hallo, undskyld. Ja, Big Mac Burger. En Big Mac Burger, ja. Og så skal jeg have en McBacon Burger også. Ja. Og en chili cheese tops pose. Ja. Og så skal jeg have en stor cola. Ja. Og det er ikke sådan, at du har set nogle Pokémoner her omkring, vel? Nej, desværre ikke. Okay, så var det bare det hele. Ingen Pokémoner her. Lige nu der holder vi venner på vores mad på McDonald's, og i mellemtiden der vil jeg lige bruge den på at gøre klar til gymmen herovre. Og det er altså, at vi skal lige have udviklet nogle ting her. Jeg har blandt andet den her Kakuna hernede, og det kan man gøre ved at samle de her Weedle Candy og Weedle Stardust. Når jeg har 50 af dem, så kan jeg udvikle den, eller jeg kan gøre den bedre. Nu vil vi udvikle den her. Dum. Ja, men det er power, det er Super Fusion. Beedrill! Jeg elsker Beedrill, det er altid en af mine fave Pokémons. Og så giver den lige med dilleren der, det er fandme nice. Hov, nu kommer den med. Tusind tak skal du have! Så fik vi udviklet Beedrill, og vi fik vores mad. For at gøre den her Beedrill bedre, du kan også se lige nu, der er den level combat point 172, så kan jeg trykke power op her, og så gør den bedre. Så fik den lige 19 mere levels. Vi har fandme lige fundet en fucking hypno, mens vi lige sad og spiste her. A wild hypno appeared! Vi skal se, om vi kan fange den. Den er godt nok en lille target, man skal ramme. Men vi ramte den. Fuck, det kunne være sygt at få hypno. Det giver også god exp, så kan det være, at vi lige kommer level 7 nemlig. Det bliver fucking nice. Det bliver fucking syg. Den skal bare gøre fucking syg. Yes! Hypno! Nice. Endnu en fucking... Fuck, vi er ved at være godt på vejen. Er det den anden udviklet? Det er den fuldudviklet til fucking... Drowsy, fordi der er kun 2. Og vi gik level 7! Skal vi se, om der sker noget på level 7? Jeg mener, her får vi så 1 incubator, 5 revivals, 10 potions og 15 pokeballs. Man får altså ting, når man går level op også. Vi kører hen til det gym nu, Morten. Det kan jeg simpelthen ikke trækkes længere. Jeg står. Vi kører rundt i det industrikvarter nu, og Peter Larsen Kaffe ligger lige herhenne, og der bliver vi altså nødt til lige at køre op, fordi de har den her skulptur åbenbart ude foran. Jeg bare lige hurtigt skal fange Pokémon, så man da godt lige køre op. Ja. Madame Blå. Hey, der står lige der. Af gymcenteret. Og det er en eller anden spade ved navn GFGXJHFH, som skal til at have tæsk med sin Drowsy her. Let's do this. Ja, parat. Yes, nej, og så... Skyd op her. Yes. Det er nok svært at parere. Jeg kan ikke rigtig se, hvad fanden det er, man skal nærmest bare ved at spamme, tror jeg. Yes, fuck, den er fandme for vild, den her Kanye West. Han kommer seriøst bare og stjæler scenen. Han gør, you win! Defeated! Så er den uncontested. Det skal passes på her i Viborg, der kommer garanteret nogle sløsere for at få den. Sådan der! Nu ejer vi simpelthen både Karup og Frederiks og Viborg. Der er også en ved lufthavnen i Kølleråd, som ikke er nogen, der har så jeg i går, men den der døde signalet. Men den må vi tage i en anden afsnit. Det her det er alt for det første afsnit af Pokémon Go på min kanal. Jeg håber, I har nydt det, ligesom som jeg har. Husk at smide et like, for jeg ved ikke, om jeg laver mere i den her serie. Jeg kommer helt sikkert til at skulle gøre det her mere, men hvis I ikke gider se det, så vil jeg heller ikke lægge det ud. Men jeg synes, det er sygt sjovt og sygt spændende, så hvis I vil se den, smid en like, og hvis I kan se, der er stemning for det, så laver vi nogle, hvor vi virkelig tager på tur. Vi skal ud i nogle vulkaner, vi skal til Antarktis, vi skal til England, vi skal til Irland, vi skal bare alle steder hen. Pokémon Mester, ja!